Vi er taget op på Humlegården, Danmarks eneste holistiske og komplementære hospital, for at høre patienterne og cheflæge Finn Skødt Andersen. Hvad hedder du? Jeg hedder Annette. Og hvad er din sygdom? Ja, jeg har valgt at sige, at jeg har været syg, trods lægerne siger, at det kommer tilbage. Jeg blev konstateret med en glioblastom, det er en hjernetumor i grad 4, som er den mest aggressive, sidste år i november. Hvad gjorde lægerne ved den? Jamen, det var gudskelov sådan, at man kunne operere den, og så var der efterfulgt 30 strålebehandlinger og kemoterapi et halvt år. Ja. Og hvordan kom du så til Humlegården? Jeg blev gjort meget, meget passiv, som man nu gør inde i det system på hospitalet. De har jo nærmest slået ind og ihjel, inden man er gået ud af hoveddøren. Og jeg var sådan, jeg tænkte, jamen de har sagt, at jeg skal dø af det her, så tænkte jeg, det skal være løgn. Og så gik jeg i gang med at undersøge på nettet, hvad jeg selv kunne gøre. Og så endte jeg heroppe på Humlegården, som jeg har været utrolig glad for. For det øjeblik, jeg trådte ind ad døren, der fik jeg håbet tilbage og muligheden for, at jeg ikke bare skulle sidde og være passiv, men jeg selv kunne tage del i at prøve på at blive rask. Ja. Og som I kan se, så har jeg det jo faktisk godt i dag. Jeg er opereret for modermærkekræft i 1997 på Rigshospitalet. Ja. Og så troede jeg, at jeg var rask, for der var ikke nogen, der sagde, så jeg troede, når det var fjernet, så var jeg rask, og det troede næsten alle mine bekendte også. Ja. Men så fik jeg så cirka 7 år, så fik jeg tilbagefald. Så jeg kom herop mest for at få rekreation ovenpå, for jeg tabte mig yderligere på hospitalet efter alle de der undersøgelser. Så jeg kom herop og på rekreation nærmest. For ved at snakke med Finn, han kiggede mig og snakkede med mig som en hel person. Og han sagde også med det samme, og det tror jeg var mit problem også. Jeg havde jo munden fyldt med amalgamfyldninger. Og det har jeg også hørt tiden. Altså, munden er jo faktisk meget sensitiv, og jeg havde ikke haft noget spytsekretion i lang stykke tid. Så han sendte mig til tandlæge, specialtandlæge i Hillerød, der fjernede mine amalgamfyldninger. Og jeg kunne mærke altså allerede efter de første fyldninger, så begyndte jeg at få min spytsekretion igen. Og det var selvfølgelig også derfor, jeg tabte mig, fordi jeg fik ikke blandet min mad med den der spytsekretion. Det er jo vigtigt, at man får det. Ja. Så jeg fik det meget bedre. Jeg fik min spytsekretion tilbage, og jeg var rigtig glad for at være heroppe den der uge. Og specielt den der varmebehandling, som det giver, jeg har aldrig fået mistet til. Og jeg cykler. Om sommeren cykler jeg fra Østerbro herop og får en god frokost om søndagen, og så cykler jeg hjem igen. Og det er netop fordi, og det er, jeg ved, at Finn siger jo også, at motion og kosten, det er faktisk, og jeg tåler ingen, jeg har også det, der hedder multichemical sensitive, så jeg tåler ikke nogen form for medicin. Min mor, hun var her for mange år siden, 5-6 år siden. Så en patient, hun havde sarkoma, kræft det var en tumor, der sad tæt på hjertet, som ikke kunne opereres. Og hun fik kemoterapi, hun fik forskellige behandlinger, og de blev ved med der var væske i lungen og sådan nogle forskellige ting, så de blev ved med at trække ud. Og de kunne ikke rigtig hjælpe hende rigtig med at få styr på det. Kunne kun tilbyde hende kemoterapi, og dengang hun havde fået kemo, der kunne de se, at det virkede ikke, som det skulle. Så begyndte hun at lede efter andre steder. Og de sagde til hende, at du har et par måneder at leve i. Og så fandt hun frem til Humlegården her. Ja. Og det var her, der fandt hun virkelig ud af, at der er en anden måde, man kan blive hjulpet på. Og det var det sted her, der virkelig gav hende lyset tilbage i livet. Hun begyndte at male, og hun har faktisk mange billeder, som hænger her nu, som hun har malet. Og det var noget, hun også, altså hun fik et livshåb tilbage i det sted her. Når hun var her, havde hun det godt, når hun kom tilbage til sygehusvæsenet, så fik hun det dårligt. Så nemt var det faktisk. Man kunne virkelig se det på hende. Hvor mange år levede din mor efter diagnosen med få måneder? 7 år. Ja. 7 år. Så det var jo noget længere. Ja.
Og jeg var også sammen med hende mange gange her, og jeg må også indrømme, at det var den tid, vi havde bedst sammen, det var her. Hvad hedder du? Jeg hedder Kirsten. Ja, og hvad er din sygdom, eller var din sygdom? Brystkræft. Ja. Ja, og det er, var og er en meget aggressiv kræft, grad 3. Okay. Ikke hormonfølsom, og den kræver sit, ja. Ja. Så hvad har du gjort? Jamen, jeg er blevet opereret, og i øvrigt så følger jeg Humlegårdens kostprincipper og propper mig selv fuldt dagligt med vitaminer. Jeg arbejder meget med at bygge mit immunforsvar op med hjælp af kost og vitaminer. Og så tager jeg injektioner hver anden dag i form af Iscador. Ja. Og det har jeg lært at gøre selv her af sygeplejerska. Ja. Jag kommer från Finland. Ja. Jag är tillsammans med min mor som har varit patient här många gånger. Hon har varit här i 5-6 år. Jag tror att hon har varit här 11 gånger sammanlagt. Ja. Hon fick bröstkräfta för 20 år sedan. 20 år sedan. Elakartad bröstkräfta för 20 år sedan. Hon valde från början att alternativ behandling. Hon har alltid tackat nej till kemoterapi, strålning. Hon blev behandlad av en läkare i Finland som behandlade henne med väldigt goda resultat. Gjorde ett eget vaccin av hennes tumör. Men tumören var inte tillräckligt stor, det räckte första gången 10 år, höll den cancern borta. Andra gången räckte det bara för 3 år. Sen fick hon diagnosen att hon hade fått metastaser i lungorna. Och det var då hon kom hit första gången när läkaren sa att det här är illa, det här kommer inte, hon har mindre än 1 år kvar. Det här var för 6 år sedan. Ja. Då kom hon hit och i och med att hon har kommit hit 2 gånger per år så har hon hållit det under kontroll. Ja. Hon hade väldigt gärna varit här med själv, men hon hade förhinder idag, så hon ville skicka mig och hälsa att det här är världens underbaraste ställe. Det är så fantastiskt. Det är som anhörig också en sån underbar känsla att få komma hit. Kräfta är ett så farligt, det är så laddat ord. Det är så, när man hör att någon har cancer så blir man rädd. Och läkarna, de vanliga läkarna, det är alltid hårda bud och det här finns ingenting att göra. Vi kan ge dig lite medicin och det är 11 månader, 1 år. Sen är det tyvärr, vi kan ingenting göra för dig. Du går hem och dö. Men när man kommer hit så får man alltid hopp och det är inte farligt mer att ha cancer. För det finns alltid någonting man kan göra. Vi kan påverka själv. Vi är inte i händerna på läkarna, utan vi har en egen möjlighet att påverka vår utveckling och vår hälsa. Och vilken är så viktig för hela den här miljön och tankesättet och hur man blir behandlad som människa och också som anhörig. För oss är det ju också en stor oro och sorg att se och ha den här ständiga se vad ska hända och hur ska det gå. Men här får man alltid den där, det kommer att gå bra. Det finns alltid saker vi kan göra, vi kan påverka själva, vi kan hjälpas åt att övervinna det. Indtil jeg blev erklæret syg, hvor jeg fik jo pludselig nogle epileptiske anfald, der havde jeg 4 jobs, og jeg sov faktisk alt mellem 1 til 2 timer hver nat, og gik op og havde 10 timers vagt. Jeg var kørselsleder, og jeg havde sindssygt travlt med tonsvis af telefoner og en masse mennesker. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at det har været med til, at jeg blev syg. Fordi kroppen sagde simpelthen stop, nu må nok være nok. Så at lære heroppe at komme helt ned i et andet gear, har jo givet mig en enorm energi og overskud til at passe meget bedre på mig selv. Og det er vigtigt for at blive rask. Ja. Men indtil nu har alle mine scanninger jo været rigtig fine, så et eller andet gør det jo. Tak.
Altså, jeg har haft brystcancer, og nu har jeg lige fået fjernet en svulst i nyren, en ondartet svulst. Ja. Og jamen, jeg skylder Finn Skjødt Andersen så utroligt meget. Jeg ved ikke, om jeg ville have været her, hvis ikke det havde været for hans skyld. Da jeg fik cancer første gang for 6,5 år siden, der havde det bredt sig ret meget, og der havde jeg en del i lymferne, og det forsvandt faktisk i kraft af Finn. Og jeg har også taget mistelten. Jeg fik så en ny cancer her for nylig, hvor jeg havde en rigtig stor svulst, og jeg var ikke helt heldig med hospitalet, som havde overset det, der var sket. Og igennem Finn kom jeg til England og fik fjernet min svulst. Og der havde jeg også fået at vide, at det ville have bredt sig. Og alle var forundret i England over, at det kun var i svulsten. Og det tror jeg på, var alle de behandlinger, jeg fik heroppe først. Ja, men det er jo netop også, jeg vil sige, den positive ånd, man kommer op med, som Finn også har. Han giver aldrig op, og han viser, at der er håb, og bare kosten, det er jo vigtigt, og man får den der sunde kost, så man får. Det er jo vigtigt, at man ikke er træt, fordi det siger han jo også, mange kræftpatienter dør simpelthen af træthed og ikke af deres sygdom. Og derfor er det jo så vigtigt, at man får noget næringsrig kost, så man får her masser af grøntsager, og så et minimum af sukker. Selvfølgelig skal man måske have lidt, men i hvert fald, jeg har lagt min kost fuldkommen. Efter jeg var heroppe en uge, så kunne jeg godt se, at jeg skulle have lagt min kost op. At der er en positiv ånd i hele stedet. Og det ligger også lidt i, som jeg forstår, filosofien omkring, hvordan vi helbreder vores kræft, hvad vi kan gøre selv, som Humlegården står bag ved, at vi skal tænke positivt og være kreativ. Og det ligger i hele stedet. Og man bliver sådan, når man kommer. Ja. Altså man er med til at tage ansvar for sig selv. Ja, altså man lærer, hvad man selv kan gøre. Ja. Og det har ikke kun med handlinger, fysiske handlinger at gøre, det har også med tankemåden at gøre. Ja. Det er det, der er det vigtigste. Og nu kommer jeg cirka en gang om ugen. Det kan jeg. Jeg har lige været på ferie, men ellers så kommer jeg en gang om ugen, og jeg sprøjter mig selv hver dag. Og det er mit livseliksir. Uden det, så tror jeg ikke, at jeg ville kunne klare det. Og det, der også er så dejligt heroppe, det er, at man får så meget optimisme. Og det oplever jeg jo. Jeg var her første gang for 20 år siden med min mor, hvor han også gjorde det helt fantastisk med min mor, der havde fået få måneder at leve i, og hun levede 7,5 år. Og hun døde faktisk først, da hun holdt op med at tage mistelten. Så allerede der fandt vi ud af, hvad der kan gøres af alternativ. At flere mennesker vil forstå, hvad det betyder, det jeg sidder og siger nu. Ja. For det er en måde at tænke og en måde at leve på, som gør, at vi går ikke rundt og er kede af, at vi engang har fået kræft, eller lige har fået kræft. Det er noget, man kan leve med, det er noget, man kan bekæmpe, men det kommer an på sig. Altså, Finn er jo en ildsjæl. For det første er han nok, altså jeg mener, han er det menneske i Danmark, der ved, og måske i hele Europa, der ved mest om cancer. Han har jo videt sit liv til det her. Han er her fra morgen til aften, lørdag og søndag. Altid. Og så kan jeg også godt lide atmosfæren heroppe. Jeg kan godt lide, at man, som vi sidder nu her, vi sidder i en dagligstue, og der er dejlige værelser, og mit indtryk er, at de patienter, der er heroppe, synes, det er et fantastisk alternativ til et hospital. Altså, jeg har jo fået varmebehandlinger, som jeg har indtryk af er rigtig godt. Og så har jeg jo fået en del af de forskellige behandlinger, der er, hvor man går ind direkte, for eksempel nu her på min nyre, og hvor jeg fik en hel masse. Jeg ved ikke nøjagtigt, hvad det er for behandlinger, men fik en del behandlinger, og også nogle smertestillende behandlinger. Og så har jeg jo fået rigtig mange indsprøjtninger og meget mistelten, men rigtig meget for at opbygge immunsystemet. Jeg havde allerede inden jeg blev opereret, havde jeg et
rigtig dårligt. De røde-hvide blodlemmer var rigtig dårlige. Jeg havde rigtig dårlig tumormarkør, hvilket er cancermarkøren. Ja. Og det fik Finn op med alle sine indsprøjtninger til mit immunsystem, med D-vitamin, med zink, alt kom helt op i top. Hvilket gør, at jeg i dag, 2,5 måneder efter operationen, har det rigtig godt. Komplementærmedicin, det betyder jo simpelthen, at der er noget, man kan gøre for uden at give højdosis kemo og strålebehandling, så kan man jo gøre nogle ting for at styrke kroppens immunsystem. Og man kan også gøre mange andre ting i dag for at angribe kræftcellerne, end lige netop give højdosis kemo og strålebehandling. Hvis vi kigger på, hvad vi for eksempel her på Humlegården har været med til i min tid, så var vi jo for eksempel de første til at give dendritcellevaccinationer i Danmark. Det gjorde vi her for en halvsneds år siden. Vaccinen blev fremstillet inde på Vibia-laboratoriet. Og det er jo meget sjovt, at Nobelprisen her i medicin her for en måned siden blev givet til Ralph Steinman, som jo netop var manden, der fandt dendritcellen. Han døde ganske vist 3 dage før han fik Nobelprisen, men familien holdt det skjult, tror jeg nok. I 3 dage i hvert fald, så fik han sin velfortjente Nobelpris for dendritcelle fundet der i 1972. Vi har her på Humlegården brugt dendritceller i nogle år indtil Lægemiddelstyrelsen mente, det var et medicament, så det skulle ud i kliniske forsøg. Så fik vi det fra Tyskland til vores patienter, og så måtte tyskerne ikke eksportere det mere. Men okay, vi har i hvert fald brugt en hel del dendritcellevaccinationer på Humlegården. Vi har givet electroporation, det var vi de første i Danmark, der gjorde en særlig form for elektrisk stimulation, hvor man fører kemoterapien ind gennem specielle elektriske impulser i Kranzhusen. Blev filmet allerede i slutningen af 90'erne af et team over fra Lunds Universitet. Vi var de første her nu, der findes der på overlæge, eller på Herlev, en kvindelig overlæge, der har specialiseret sig i det og skrevet doktordisputat om det. Men ellers så har vi jo brugt, for eksempel de sidste 5 år, har vi brugt lavdosis, såkaldt metronomisk kemoterapi, som angriber blodkarrene i canceren. Det interessante ved denne terapi er jo, at den bruges i ganske små doser. Den kan bruges til alle former for kræftceller. Der er ikke noget, der hedder resistens. I princippet er det jo blodkarrene, forsyningslinjerne til kræften, den angriber. Og der har det vist sig, at ganske små doser kemo kan være vældig effektive til det her. Der har vi jo set i de 5 år, vi har brugt det, en masse meget interessante sygehistorier. Og så må vi jo sige, at når man så jo gang på gang bliver stillet over for det spørgsmål, at om det vi laver er evidensbaseret, så dette spørgsmål er jo i virkeligheden et spørgsmål om, skal vi sige, videnskabelige studier, fordi vi ved jo, at først når et bestemt behandlingsstof eller princip har været ude i fase 3-studier, så kan det fase 3-studier, hvor man har 2 grupper, der bliver behandlet. Den ene får ikke behandling, den anden får behandling. Man følger dem så i et vist stykke tid. At det er så det, der tæller som den højeste videnskab. Men overfor det vil vi så sige her på Humlegården, det vi har mulighed for at lave, det er jo veldokumenteret sygehistorier. Og det er dem, vi har produceret masser af i mine 32 år her på Humlegården. Og så kan man sige, har veldokumenteret sygehistorier, har det nogen effekt, eller har det nogen videnskabelig evidens? Og der har jeg jo diskuteret med nogle af Europas kendte statistikere, tyskerne Gunvor Kindle og Ulrik Abel fra det store tumorcentrum i Heidelberg. Og begge disse 2 statistikere siger, at en veldokumenteret sygehistorie inden for cancer har absolut videnskabelig værdi. Og sandt at sige, så er det jo også meget evident, at hvis du har en kræftpatient, som får så lang tid tilbage at leve i, eller som har en kræftsvulst, hvor du kan se, at kræftsvulsten bliver mindre, eller forsvinder, eller lever i bedste velgående i mange år, er jo i sig selv et godt vidnesbyrd om en effekt af den givne terapi, selvom vi godt ved, at der findes noget, der hedder spontane helbredelser inden for kræft, så har det jo vist sig alligevel, hvad er en spontan helbredelse? Jeg så her, så det var i weekenden, jeg så et studie, der viste, at mange af disse såkaldte spontane helbredelser af kræft er kommet efter, at patienterne har haft feber eller haft infektioner med høj feber,
Og det er jo en af de ting, som vi har brugt her på Humlegården i 27 år, har vi brugt den såkaldte hypertermi, har vi brugt altså varmebehandlinger, dels lokal varme nede på Kræfthusen, dels helkropshypertermier, hvor vi opvarmer patienterne til 39-45 grader, eller endnu mere. En sjov historie var for eksempel en mand, der kom her i 1996, han havde modermærkekræft, og inden for det år, der var gået efter hans operation, havde han haft 3 tilbagefald i knoglerne, i lænden, i brysthvirvlerne og her og der. Og så kom han her, var han i 3 uger, fik en helkropshypertermi hver uge sammen med Misteltin. Og jamen, i dag her, 15 år efter, der har han ikke haft noget tilbagefald overhovedet. Vi kan se, at helkropshypertermier kan være meget interessante i deres virkninger. Så det gør vi. Vi har 2 forskellige helkropshypertermiapparater, vi har 2 lokale hypertermiapparater, og det synes vi er et spændende komplement til, hvad vi i øvrigt gør. Og så kommer jo den her omdiskuterede Misteltinbehandling, fordi Misteltinbehandling er jo et af Europas allerældste kræftmidler. Rundspørg i Tyskland for nogle år siden viste, at meget højt antal tyske kræftpatienter bruger Misteltin. Det bliver givet som indsprøjtning. Der findes masser af videnskabelige studier om Misteltin. Der er jo skylden af tvivl om, det giver en bedre livskvalitet. Med hensyn til overlevelse kan man altid diskutere disse store studier, som i øvrigt også er lavet, hvor man, men det vi har set jo, det er netop disse veldokumenterede sygehistorier, hvor vi ser, at kræftpatienterne lever i mange år på deres Misteltinbehandling og så videre. Dem har man jo tusindvis af i Europa, af disse veldokumenterede sygehistorier med Misteltin. Jeg kan kun sige ud fra min erfaring, jeg synes, Misteltin er et fantastisk godt basismiddel mod kræft og fuldstændig ugiftigt og kan kombineres med alle behandlinger. Dels glimrende behandling. Så jeg mener i høj grad, at vi har noget at give til patienter. Vi har jo mange andre ting, man kan give. Vi tager jo til kongresser uafladeligt. Jeg har lige været i Baden-Baden her til kræftkongresser i weekenden, og der kommer hele tiden nye spændende midler frem. Ikke? For eksempel mange af de gamle, for eksempel sukkersygemiddel Metformin, som er et af de mest anvendte stoffer overhovedet til sukkersyge som tabletbehandling, jamen det har vist sig at have nogle meget interessante virkninger på kræft. Det har vi jo brugt nu her i 1,5 år på Humlegården også. Digitalis, jeg snakkede med en af de førende digitalis-forskere i verden her i sidste uge, min gode ven Johan, som er overlæge i Linköping, og der er det jo vist, at digitalis, der er skrevet doktordisputat som digitalis og cancer, ikke? Og vi kunne nævne en lang række stoffer, det gamle mavesårsmiddel, cimetidin eller Tagamet. Jamen, det har jo vist sig at have en forbløffende god virkning på folk, der er opereret på tyktarmskræft. Japanere har for nylig publiceret, at efter et vist antal år, så var der 84%, der ikke havde fået tilbagefald, hvor man med almindelig forebyggende kemo kun øger denne frekvens, eller nedsætter denne frekvens fra 50-42%. Og denne kemo, den koster jo en formue, så tal på 18.000 euro om måneden, hvor Tagamet, mavesårsmiddel Tagamet, det koster næsten ingenting. Og sådan er der altså mange sjove ting. Altså, der er jo en lang række mennesker, en lang række læger, onkologer i verden, der bruger de terapier, som vi bruger her på Humlegården. Det er jo mange, der gør. Vi mødes jo i store kongresser og så videre, ligesom jeg jo også tager til de almindelige store kongresser, ASCO og ESMO og så videre. Så kræftforskning og kræftbehandling er et uhyre fascinerende område, som jeg simpelthen elsker. At en af de ting, vi er meget glade for her på Humlegården, det er jo motion. Det er jo sådan, at en meget stor del af kræftpatienters dominerende symptom er i virkeligheden træthed. Og i virkeligheden så mener vi, at det er den træthed, de til sidst dør af. De bliver mere og mere trætte. Til sidst så går de i seng. Efter en tid sover de ind i døden. På grund af træthed i virkeligheden. Når man skal have en kræftpatient op, så er det jo sjældent efter de døde, finder man som regel ikke særlig meget kræft i kroppen. Så det er jo lidt mystisk, at en stor mand på 70 kilo kan dø af sådan et par knuder. Men det væsentlige er jo, at det er jo kræftens skal vi sige, biokemi, det er dens vampyragtige måde at hugge kroppens energi på, som jo har noget at gøre med sukkerstofskiftet ind i cellerne, ind i cancerceller osv. Men derfor er det utrolig vigtigt, at kræftpatienter kommer i gang med motion, fordi der kan de direkte hver dag måle, at de har deres sædvanlige energiniveau. Hvis de løber, vi har for eksempel en patient, som i snart 10 år
har løbet 3-4 km hver dag på en halv time, efter hun var opgivet for 10 år siden, efter 4-5 års kemoterapi. Nu kunne man ikke gøre mere for hende. Så har hun haft en god livskvalitet nu her, indtil for nylig ved at løbe blandt andet altså 3-4 km hver dag på en halv time. Der har været små perioder, hvor hun har været lidt øm i hofterne, så hun cyklet 15-20 km i stedet for. Der er utrolig meget dokumentation i dag for motion og kræft, der er de mest fabelagtige langvarige sygehistorier inden for, der er jo specielt i Tyskland, gamle Ernst van Aken, som jeg mødte allerede i 1975 til en konference i Tyskland, professor Ølenbruch fra Køln, er nogle af de store navne, der har forsket meget i motion og kræft. Jeg tror, det er utrolig væsentligt, at kræftpatienter kommer i gang, forstår betydningen af, griner lidt, når vi siger, at dem, der går bedst, det er mange gange dem, der har hund, de er tvunget til at motionere hver dag, og det har vi jo set ved vores gode sygehistorier, at der indgår næsten altid et meget pænt motionsniveau i deres sygehistorier. Så motion er en meget væsentlig ting. Ja, jeg kan fortælle om ham, den gamle nordmand, der kom på Humlegården i 1998, han var 77 år. Han havde en stor primær leverkræft. Der var 24 cm på den led, 12-14 cm på den led. Leveren var enorm. Metastaser i højre side af leveren. Primær leverkræft, det vil sige, at kræften var startet i leveren, og prognosen, altså fra hans livsudsigter, var jo altså meget dårlige, hvis man ville på nærmest forvente, at han kun kunne leve 1-2 måneder. Og han fik så hypotermi ned på sin lever, han fik mistelten, og vi så allerede under hans 3 uger lange ophold, at hans lever blev væsentligt mindre, han tog hjem. Alligevel så kunne vi jo ikke rigtig tro, at han skulle leve særlig længe, med 77 år. Jeg snakkede med ham 3 år efter, og han levede sig i bedste velgående. Han tog ud og fiske hver dag. Hver søndag gik han op i fjeldet i Norge. Og jeg spurgte ham ikke, jeg kunne overtale ham til en ultralydsscanning. Og så sagde han, jeg hader læger, sagde han. Nå, så gik der yderligere 3 år, det var i juni 2004, en tidlig lørdag morgen, så ringer telefonen hjemme i mit soveværelse. Dag, det er Magne, siger han. Magne, hvem, siger jeg? Magne Rundhoved. Magne Rundhoved, siger jeg. Hvad satan lever du endnu? Hvad ringer du og forstyrrer mig for en tid lørdag morgen? Ja, nu har de sagt op, de kunne godt tænke sig at tage en ny biopsi fra min lever, og det er ikke meget for. Nej, det kan jeg godt forstå, efter 7 år, eller efter 6 år, 3 måneder. Men han levede rent faktisk til han blev 84 år. Han levede 7 år og 2 måneder. Og der er ikke skygge af tvivl om, at hans glimrende livskvalitet spiller en meget stor rolle. Det er måske en ting, vi ikke har nævnt så meget, men der er ingen tvivl om, det er en god livskvalitet. Det er stor betydning for kræftpatienten. Hvad hedder du? Jamen, jeg heter Eva, og jeg har været her på Humlegården i 10-15 år som terapeut og arbejdet med forskellige terapiformer som åndedrætsterapi og visualiseringer og afspænding, massage, forskellige ting, som gør at hjælper patienterne til at finde frem til deres egne helbredende kræfter. For det tror jeg på, at alle mennesker har. Vi kan blive syge, og så tror jeg på, at vi har muligheden og intelligensen og visdommen i os selv til at blive raske igen. Til at finde balancen i psyken, så kroppen kan også komme i balance. Det vil sige positiv tænkning. Positiv tænkning, helt sikkert. Og selvfølgelig også undersøge lidt de tankemønstre, som de forskellige patienterne har. Og finde ud om der er nogle ting, som vi så kan gå ind og rette op på og få en ny forståelse for, så det kan blive en positiv form for tænkning, som går lidt dybere end bare det mentale. Så min hensigt er at komme lidt dybere ned i ikke bare sinnet, men også i kroppen. For det hele hænger sammen. Og jeg tror på den form og den tankegang som stedet representerer.